Hej, og velkommen til min YouTube-kanal. I dag, der skal vi snakke om sådan en her fætter. Ja, der er mange, der kender den fra, den sidder sjovt nok på vores bil. Det er en bilkapsel, eller som nogen kalder den, en julekapsel. Men dem kalder vi for noobs. Ja, hvad man kan bruge sådan en her til, det skal jeg sige. Man kan enten putte den på sin bil, hvis den mangler, eller kan man spise den, hvis man er rigtig sulten. Men det vil jeg fraråde jer, fordi det har jeg ikke haft særlig gode resultater med. Ja, lad os komme videre til sagens kerne. Kan sådan en ting smadre? Og det. Det kunne den ikke. Smager godt alligevel.